I forbindelse med vores læserambassadørprojekt her på Endrupskolen, der går vores 6. klasse ud i børnehaverne og læser op. Og det er en stor inspiration for både børnene, men også de små, som synes, det er meget spændende, at der kommer nogle store ud og læser højt for dem. Ideen til portalen kom på en konference i en af vores venskabsbyer i Nittedal, hvor jeg var oppe sammen med venskabsbykomiteen. Og vi besluttede, at der skulle gøres noget for at sætte gang i samarbejdet mellem børn og unge. Der var så et par folkebibliotekarer og jeg, der sagde, at nu ville vi gå i gang med at lave arbejdet. Og det er så meningen, at portalen kan bruges af alle foreninger i kommunen. Jeg mener, det er et rigtig vigtigt redskab, fordi det styrker vores børns interkulturelle kompetencer, herunder brugen af IT. Og her der får man jo mulighed for at udveksle autentiske ting, billeder og film og lyd med hinanden, uden at det er bare noget, man gør, fordi det er en opgave, læreren stiller. Fredensborg er et område, hvor vi ikke i hverdagen møder folk fra den store verden. Vi har ikke del i den indvandrerbølge, der har været i Danmark. Og derfor synes vi, det var vigtigt at åbne skolen op imod verden, at give vores børn nogle internationale kompetencer. Men vi har jo udveksling med vores elever, hvilket jo også betyder, at der kommer elever fra både Norge og Holland til Fredensborg og bor i familier her hvert år. Og det er noget, der også har en indflydelse på lokalsamfundet. Og sådan har det så sandelig også været tænkt fra starten af. Min hjemby, set ved volden her ved skumringstide. Hjemstavn og huslø, ser man dig som nu, da man vide, for hvad ens tanker gælder. Dig må jeg elske, du min by. Vi sidder i en lang række fora, nogle for voksne, peger mod voksne, men de fleste som peger mod børn. Vi arbejder tæt sammen med lokalområdets forskellige fora, hvor vi forsøger at give vores børn nogle oplevelser, men også indimellem deltager i arrangementer for voksne. Vi er med i noget kvarterløft. Kvarterløft er en sum penge, der bliver givet, en stor sum penge, der bliver givet til et bestemt kvarter i København, og der prøver vi så også at være med til at få en fli af de her penge til fordel for børnene på vores skole. Altså vi ønsker at tiltrække alle mulige grupper af børn til vores skole, så vi har også et projekt i gang i øjeblikket, for eksempel på Fabrikken for Kunst og Kultur, hvor vi har en gruppe børn, der arbejder med nogle rigtige kunstnere, hvor de laver nogle projekter til området, og som så stilles op, hvor der kommer en åbent husdag eller et eller andet, hvor både forældre og folk i området bliver inviteret. Så vi håber sådan at kunne tilbyde børn forskellige ting, der passer lige til deres intelligenser. At vi prøver også at gøre børnene aktive i vores lokalmiljø ved, at de kommer til at møde nogle af de mennesker, der er i vores lokalmiljø. Vi arbejder på at få et regelmæssigt samarbejde op at stå med Danmarks Radio, med IT-universitetet, vores IT-gymnasium, biblioteksskolen osv., sådan at vi prøver at få hævet de forskellige institutioner ind på vores skole, men også helst, at vores børn kommer ud og oplever deres institutioner. Det giver jo også de elever, vi har, en mulighed for at opleve deres lokalsamfund. Altså det er jo ikke alle børn, der kommer rundt til alle de ting, der foregår her på Amager, men ved at vi introducerer dem for det, så får de faktisk en bedre mulighed for senere i deres liv at tage nogle valg eller nogle fravalg, alt efter de bliver en del af det her samfund, skal måske, eller det her område skal måske selv bo herude og have børn herude, og så synes vi måske giver dem sådan lidt med i rygsækken.
Vasketøj vejer for vinden. Små børn får knopper på kinden. Piger bliver drillet, og fodbold bliver spillet, for nu er det sommer i Danmark. Kultur på tværs 6372 er et projekt, hvor vi har valgt at give et tilbud til børn og unge herude i lokalsamfundet. Det er både danske institutioner og tyske institutioner, der kan deltage i det her. Det har vi valgt er vigtigt herude. Samtidig med så er der forskellige foreninger og institutioner, der bakker det her op. Det er skolebiblioteket, skolen, borgerforeningen og idrætsforeningen, der er en del af projektet her. Skolebiblioteket er så tovholder på projektet, og det betyder, at vi tager initiativ til at arrangere nogle teaterforestillinger eksempelvis. Vi afholder dem, og vi er også dem, der videreformidler dem ud i samfundet. Målgruppen er de store børn i børnehaven og op til en 5. årgang. Det er dem, der deltager i de her arrangementer, vi har. Vi synes, det er en del af skolens opgave at give børnene de her kulturelle oplevelser, fordi der ligger en form for opdragelse i det at give børnene kulturelle oplevelser. For eksempel lærer de at tage ting ind. De lærer, hvordan man opfører sig, når man sidder og ser og oplever ting. Kultur på tværs er et projekt, som egner sig godt i vores samfund, som er et landsbysamfund. Vi har en skole på 300 elever, og det ligger langt ude på landet, hvilket gør, at der kan være langt til de kulturtilbud, som finder sted i de lidt større byer. Og det betyder, at vores elever måske ikke deltager i så mange af de ting, som sker i for eksempel Aabenraa eller Tønder. Så kultur på tværs er også med til at give de børn en mulighed, som de ikke ellers har.